Jeg sidder her med den nye Leica-model, som hedder Leica T. Den er lavet ud af et stykke aluminium og en designperle. Den har ligheder med den traditionelle Leica M i designet oppefra, men er et helt andet produkt. Den henvender sig nok mere til, kan man sige, Apple-brugeren, der i forvejen har sin iPhone ved hånden og kender touchskærmen og de funktionaliteter, der ligger i Apples produkter. Her på bagsiden har vi også en touchskærm, og det er sådan set det eneste, der er. Meget design, stilrent produkt, og alle menuer foregår via touch, så det minder altså om at bruge en iPad eller en iPhone. Når du skal sætte RAM i din kamera, minder det også lidt om at sætte sit SIM-kort i sin iPhone. Du trykker en lille ting ud og kan sætte RAM'en ind i hullet her. Lyder det hele passer godt til produktet, det er lækkert. Jeg har nu taget optikken af kameraet. Kameraet er født med en sensor, der har cirka halv størrelse i forhold til full frame. Det er en APS-C sensor, og med den nye optik her til T-serien, som hedder en 18-56 mm, der vil det svare til 28-85 mm, som er et dejligt arbejdsområde. Du kan også vælge at bruge din traditionelle Leica M-optikker via en adapter. Her har jeg en 28 mm, som er lavet til Leica M-serien, og den passer også nu til Leica T-modellen. Med de traditionelle Leica M-optikker, som man har kunnet bruge til Leica M-serien siden 1954, har man stillet skarp manuelt via målesøgerfunktionen fra Leica M-modellen. De nye optikker til Leica T kan man også bruge med autofokus. Man kan vælge at bruge manuel fokus også, og søgeren har en tilpas høj opløsning, så man kan godt se, hvor man stiller skarpt. Hvis du vælger at bruge de traditionelle Leica M-optikker til Leica T-kameraet, kan du naturligvis kun stille skarpt manuelt. Det går som en leg, for søgeren har en tilpas opløsning, så du kan se lige præcis, hvor din skarphed ligger. Har du brug for yderligere hjælp til at stille skarpt manuelt, så kan søgeren vise billedet enten 3 eller 6 gange forstørret, så du kan få skarpheden til at ligge lige præcis, hvor du vil. Faste optikker er tit mere lysstærke end zooms, og den her er blænde 2,8. Zoomen, der er kommet netop nu, er blænde 3,5 til blænde 5,6. Du kan stadigvæk opnå lille skarphedsdybde med zoomen, men det er måske nemmere at opnå med de meget lysstærke fastoptikker. Her komponerer jeg mit billede via kameraets touchskærm. Man kan også vælge at sætte den her søger på, som er en elektronisk søger, der passer oppe i søgerskoen, som i dag også mest bruges til flash. Så snart jeg sætter øjet på, så forsvinder billedet fra skærmen og ryger op i søgeren, men du kan se det samme med menupunkter og alting. I det hele taget er det et meget enkelt produkt at bruge. Hvis du vil ændre noget i menuen, så bruger du touchskærmen. Du har en hovedmenu, som er din kameramenu, med de punkter, du oftest skifter. Hvis du vil ind i andre menupunkter, så kan du vælge her og vælge op og ned, som om det var en iPad. For at ændre punkterne, skal du bare give det et tryk. Her har jeg skiftet over til manuel fokus og skifter så tilbage til autofokus. Hvis du savner nogle ting i din hovedmenu, så kan du køre ned og trykke på plus og tilføje, hvad du ønsker til din hovedmenu. Så er den tilføjet og kan se, at den ligger lige herunder. Hvis du vil af med punktet igen, så holder du på den og smider den i skraldespanden og kan nu kun ses over fra den fulde menu. Det enkle design er også videreført oven på kameraet. Du har en udløserknap og to drejehjul. Drejehjulene kan du bruge som du vil, fordi du kan indstille dem til det, du har lyst til, at de skal ændre. I nogle programmer er det måske smart, at det ændrer ISO-værdien, og i andre programvalg kan du vælge at ændre lukkertiden i stedet for. Den sidste knap er en videoknap, for kameraet kan også filme video. Hvis du vil bruge flash, skal du tage din tændknap og bare køre et trin ekstra, og så popper flashen op. Når du vil se dine billeder bagpå her, så er det meget Apple-agtigt igen, at du kører op med din finger. Så viser den billederne, og for at skifte, så kører du bare fingeren henover. Og hvis du vil zoome ind i et motiv, så kan du gøre det, som du er vant til på din Apple-ting.
Leica har også lavet en applikation til iOS-produkter, altså Apples. Her er jeg inde i appen, og de billeder, der ligger i kameraet, kan jeg allerede se her på min iPad via Wi-Fi-forbindelse. Hvis jeg vil se et billede eller dele et, så kan jeg trykke på det og allerede nu dele billedet på Facebook eller andre steder, uden at overhovedet have taget det ud af kameraet. Jeg kan også vælge at bruge applikationen til at styre kameraet via kameramenuen. Her har jeg søgebilledet på skærmen, og jeg kan vælge at ændre programvalg. Jeg kan ændre ISO-værdier og hvidbalance osv. i menuen forneden, og når jeg vil tage et billede, så trykker jeg her. Det er en beta-version, vi har af kameraet, så det har drillet lidt på Wi-Fi, og I kan se, der også er lidt tid med, at den udløser på kameraet. Og der tog den så billedet. Så vil jeg kunne gå tilbage nu og se det billede, jeg netop har taget i min menu, og her kan I se, der er et her. Moderne fotokameraer kan optage video, og det gælder naturligvis også den nye Leica T-model. Billedkvaliteten er fremragende. De manuelle muligheder, man har i fotodelen, slår desværre ikke igennem i videodelen, men til gengæld er automatikken fantastisk god til at få det bedste ud af optagelsen, selv i svære optageforhold med stor kontrast. Vi har ikke oplevet nogen problemer overhovedet med de optagelser, vi er kommet hjem med. Det eneste, jeg vil sige, det er, at lyddelen driller lidt. Det er som almindelige fotokameraer, der vil optage video, at der er lyddelen ikke særlig god. Så man er meget overfølsom over for støj fra blandt andet vind, der blæser i mikrofonerne. Leica T-modellen har også den lille ulempe, at hvis du bruger søgeren og optager video, så kan du høre din vejrtrækning i det, at din næse er lige nede ved den ene mikrofon. Chippen i Leica T, den er faktisk sammenlignelig med chipstørrelsen i digitale filmkameraer. På grund af det, og sammen med Leicas fantastiske optikker, er det nemt at arbejde kreativt med skarphedsdybden, og du kan opnå filmiske resultater. Alt i alt er vi kommet hjem med rigtig flotte optagelser, og hvis man laver lyd på en anden måde end den indbyggede mikrofon, eller lægger musik til naturoptagelser, så kan du få fremragende optagelser. Problemerne med den indbyggede mikrofon kan måske løses med et eventuelt kommende produkt. Den nyeste Leica M model 240 har en mikrofonadapter, man kan sætte i. Skoen er lidt anderledes på T-modellen, og den mikrofon, man bruger til Leica M 240 modellen, vil ikke umiddelbart kunne bruges. Vi kan håbe på, at der kommer en mikrofon tilsvarende til T-modellen, men det har vi ikke kunne få bekræftet. Jeg har virkelig nyt at bruge Leica T-kameraet her de sidste par uger. Kameraet kommer i handel i slutningen af maj måned og er stadigvæk i en beta-version. Og der har der også været et par småting, der har drillet. Jeg har nævnt Wi-Fi-delen, hvor den er hoppet af netværket nogle gange og ikke opført sig helt, som man kunne forvente. Og jeg vil også nævne, at når man tager et billede, så viser den motivet i søgeren, når man har optaget det. Og man kan ikke tage et nyt billede, før at den har skrevet til kortet. De par sekunder, det tager, forsvinder forhåbentlig, når der kommer en endelig firmware-udgave. Jeg har især nyt at bruge kameraet på gaden, når jeg tager billeder af motiver og folk på gaden, der ikke umiddelbart ved, at jeg går og tager billeder, for kameraet er næsten lydløst. Når man tager et billede, så siger det stort set ingenting, og man kan diskret gå rundt og fotografere som gadefotograf. Kameraet kommer som sagt i slutningen af måned, og huset koster 12.000 kroner. Det er stadig en del penge, men i forhold til en traditionel Leica M, så er det cirka det kvarte af, hvad den koster. Optikken her koster 11.500, så du er i gang for et par 20.000, hvis du ikke vil have søgeren med til 3700 kroner. Stadigvæk mange penge, men i Leica-verden, der koster kvalitet.